Så, optager. Jo, så fik vi ikke dem med. Ja. Det er lige være der. Så. Så er jeg sgu klar igen, du. Hvor lang tid er det? Kan du se det? Hvad er der i? 43. Ikke mere? Nå, det er ikke helt lidt op, det der. Nej. Der mangler en streg. Det kan godt være, det er lagt ud i tassen, om det er noget at gøre. Jeg siger 43, det er en halvleg. Men når det er så koldt, så ryger det lidt hurtigere. Jo, stadigvæk. Det er ikke helt lidt op. Der mangler en streg, kan du se. Ja. Der mangler en streg, når vi gør. Så det kan filmes så. Jeg sætter over styr. Det er faktisk det første skud, de har på kast. Men så er det jo godt en mål, det var. Ja, det sagde vi jo. Ja. Ja, så scorer de igen nu. Nej, der er ikke offside. Der var så ikke offside. Den kom vi så ned så sent, du kunne ikke se. Ja, nu er de kommet med. Det var de andre til 3, det var. Ja. Hvem skulle det spille imod? Bouncer. Bouncer. Det er godt. Hey!